skulle komme til Bjerringe Søgaard, fordi du ville dedikere dit liv til noget, der er større end dig selv? Det har været en god oplevelse. Jeg kom jo for at blive lidt klogere på det der med at sætte mål, og nu har jeg sat det, og nu putter jeg det i lommen, og så bevarer jeg det, og så går jeg rundt med det, og så lykkes det. Foredraget i dag har været fremragende. Det jeg har fået ud af det er, at bevidstheden er altafgørende for ens succes. Jeg synes, det var inspirerende. Det var den opløftende, det her med only the sky is the limit. Et virkelig godt seminar. Det første man skal gøre, det er nok at sætte en beslutning. Fordi jeg har før tænkt meget, sat et mål, men jeg har ikke truffet den beslutning, der skulle til. Og så nogle gange, så kan det godt gå i spil. Så det er det, jeg har lært i dag.